Hej og velkommen til den her video. I dag så skal jeg vise, at jeg har været i USA sammen med min storebror og min far på roadtrip nogle forskellige steder henne. Der er jeg i flyveren, og jeg er i gang med at få noget mad og se noget. Der er vi ved at lande. Hvad glæder du dig mest til, Mille? Disneyland. Disneyland, det skal vi allerede i morgen. Hvad glæder du dig til, Carlo? Jeg ved ikke til det hele. Jeg glæder mig til at spise en In-N-Out-burger. Det der hotel kunne jeg rigtig godt lide. Vælg lidt ud af køjerne, Mille. Den øverste. Så Carlo, du kan tage den dernede. Så tager far den herovre. Vi er lige ude der, og vi har lige fået en burger. Jeg tror, de vender forkert. Der har jeg været i poolen. Det var rigtig sjovt, det Det der. var hyggeligt, det her. Hej, vi er i LA. Og hvad laver vi? Vi sidder heroppe på taget, og jeg har lige været i poolen. Og en god tur i poolen. Ja, Fik du prøvet dit havfru-dyne? ja, Perfekt. Er du træt efter flyveturen? ja. Det var også nat lige nu. Ja, i Danmark. Ja, Men alt godt, ikke? ja. Der var vi lige lidt ude. Og der var vi til sådan noget japansk noget i USA, Wow. hvor at det var, at vi fik noget aftensmad, og vi købte nogle forskellige ting og sådan noget. Det var rigtig sjovt. Det var klokken 1 om natten. Der var det brandalarmen var gået i gang, på grund af, at der var nogen, der havde røget op på værelset. Der var nogen, der havde røget på værelset. Og vi kunne ikke tage elevatoren, så vi var nødt til at gå ned ad trapperne, og jeg tror, det var, at vi var på, det var i hvert fald en ret høj etage, vi var på. Så vi skulle gå med trapperne ned og trapperne op. Nu er vi kommet til Disneyland! Og det der var sjovt. Der var nogen, der friede lige foran det der slags slot. Der var vi i sådan noget Star Wars land-agtigt. Vi skal ned i en vulkan. Der var vi nede i sådan noget, en båd under noget vand. Og så kunne man se sådan en slags historie. Og det var en Nemo-historie. Så vi så Nemo i sådan en båd, som man kunne komme ned i. Der var vi på en færge slags en. Der var vi i Star Wars land også der. Det er sådan en slags, det er en ond en for Star Wars, som der spørger Carlo om noget. Selvfølgelig på engelsk. Arto, Dito og Chewbacca. Det var sådan noget Spider-Man noget. Der var sådan rigtig mange forskellige Spider-Man. Og så var den ene gået væk, og så kom der en anden en, og så var der en, der ikke engang var med der, som der talte.
Der havde jeg fået noget candy for os. Ja. Så er vi lige gå nogen sted hen. Der var vi på vej hjem. Lige hvad? Jeg tror, vi skal finde en så taget munden. Var det fedt, det der candyfloss? Rigtig fedt. Man sad i sådan et slags tog på vej derover og på vej hjem. Der var det, vi var i gang med at få en Tommy Burger, tror jeg det hed. For ikke at sætte sin sofa, du kan være. Du fik noget på næsen. Der spiste vi i vores bagagerum. Der var vi på sådan et rumsted, hvor at det var samme dag med Disneyland. Så var det, tror jeg. Nej, var det? Det siger vi bare. Ja, det er meget, det var det. Ja. Og så vi sådan noget om rummet, og der var vi på vej hjem. Vi har været i Disneyland. Meget. Ja, det var næste dag, hvor vi skulle på et hotel. Ja. Er det en time siden, vi snakkede med mor? Ja, det er en times tid siden. Så er klokken helt sikkert 7 derovre lige nu. Det kan vi hurtigt regne ud. Den er 8. Dag 3. Der var vi på vej til Las Vegas på sådan et slags slot, men det var et hotel. Det var et virkelig godt værelse, vi havde. Carlo, han havde et kamera med, som der en dag også kunne være under vandet. Men jeg nåede ikke lige at bruge det under vandet. Der stod, at Michael Jackson ville spille live, men det kan han jo ikke, når han er død. Den der så helt vild ud, fordi at det var sådan en rutsjebane, hvor der var loop. Det der kan jeg godt huske. Det der kan jeg også godt huske. Det var sådan et sted, hvor at man kunne få mad, og så man også sådan noget ridderne, og lige før det der, så var der sådan et spillerum. Og så sad man bare, og man skulle spise med fingrene. Der var ikke noget, der var ikke noget bestik, men man var på sådan en slags hold, og vi var på orange, så vi skulle hen på ham, der havde sådan orange tøj på. Sådan, og så kom der nogen og tog os mad, og sådan noget. Det var virkelig sjovt, det der. Og så var der sådan nogle piger, som der gik rundt med tamburiner og sådan noget, og hjalp dem, man var på hold med. Jeg kunne godt se, at det ikke var sådan helt rigtigt. Og så var der var rigtig meget med ild, og så sidst i slutningen, så kunne man bare høre noget, så kunne man bare mærke ild. Det er vist mere rigtigt. Der var sådan et slags Paris-tårn. Der var vi i gang med at få noget morgenmad nede på sådan en slags restaurant, og der skulle vi ind og købe nogle ting, fordi at vi havde jo brug for noget, og så var det, Carlo han købte nogle Prime, og jeg købte noget hårfarve, fordi vi holdt også Halloween derovre. Carlo han købte sådan et kokostyme,
så var vi på vej hjem, fordi vi havde været ude at købe ind. Men så var det, vi også lige var på sådan noget, om aftenen, så var vi over i sådan et sted, hvor at man kunne se sådan noget helt vildt flot noget, og så var der nogen, der sad ude på sådan nogle sten, så man godt kunne falde ned i sådan noget vand, og det var sådan virkelig højt oppe. Jeg tror, der var en kilometer ned, sådan, og så havde jeg lovet min mor, at jeg ville tage noget med hjem fra USA, så derfor havde jeg sådan en flaske, så puttede jeg noget ørken på, og så de her pizza var virkelig dårlige. Godt, jeg fik en lille en, på grund af, at de var sådan virkelig dårlige. Der var sådan et her tykt lag ost, så vi spiste ikke op. I skal aldrig spise den burger. Nej, ikke burger, jeg mener pizza. Der havde jeg lige været i poolen, og så kom jeg over med min hale, og så sad jeg foran sådan noget, et bål, og så der var vi i gang med at få noget morgenmad, dag 4. Er det en vild hund? Ja. Hvad? Vi ved ikke så meget andet, end at man skal have mundbind på, og det skulle blive nogle flotte grotter og huler, som stammer mange tusind år tilbage i tiden. Glæder dig, Milla? Ja, Ja. men jeg skal altså også lige have lidt mere farve i håret. Ja, det kan jeg godt forstå. Bilen er lige løbet tør for batteri, fordi vi lavede vores telefon op, havde radio, lavede kamera op, mens vi ventede. So you guys can come back. And watch your step right here. So Shoo! Sejt, Milla. Så var vi på Mac'en, og så var det, vi ikke kunne spise pomfritterne færdige, og så vi, at der nogle vilde hunde, der var der, og så gav vi bare vores pomfritter til dem. Og så stod de og bare spiste dem på vejen. Jeg tror, det var der, hvor vi var på vej hjem. Vi var på et rigtig godt hotel der, og så der var pool på alle hoteller. Havde vi lige stoppet et sted, og så kastede vi rundt med forskellige sten og sådan noget. Det var rigtig sjovt. Og så vi sådan en skolebus, der kørte forbi. Der var flere biler. Der havde jeg lige været på toilettet. Der var vi på sådan en roadtrip, hvor der var en, der kørte os i sådan en bil, hvor man kunne sidde på sådan et lad om bagved, hvor der var sådan et sæder og sådan. Og så var det, at mig og Carlo, vi var ude på sådan en ting, og der kunne man bare se, at der var lort. Det var rigtig sjovt, og mig og Carlo, vi begyndte at skraldgrine, da der kom bump.
var det, altså, vi stoppede forskellige steder, og så sådan, der var vi også næsten en ting. Og der var vi nede i poolen på hotellet, og der lå vi og sov om morgenen, hvor vi skulle op. Det var dag 6 der. Der var jeg i gang med at børste mit hår. Det var 5:00 om morgenen, vi skulle vågne. Og så var vi skulle køre i 8 timer for at komme hen et sted, vi skulle hen. Og så stod Carlo og tissede, mens vi sad inde i bilen. Og så havde vi lige fået nogle snacks med, sådan, ja. Det var en kaktus. Den var stor i forhold til mig. Jeg var lige nødt til at komme ud, på grund af, at jeg lige skulle skifte fra bukser til shorts. Der var vi i gang med at få noget mad. Der lå jeg og sov, fordi jeg var rigtig træt. Det var der, hvor vi skulle holde Halloween. Der var jeg på vej ned i poolen. Så først skulle vi lige have noget solcreme på, og så skulle vi ned og bade. Det var rigtig sjovt. Der var en masse forskellige puderslags ting. Og der var sådan en DJ, som der sidder og spiller musik. 2 timer senere. Det var Halloween. Eller var det? Nej, det var dagen før Halloween. Der var vi ude at spise noget mad, og jeg kunne ikke spise der, fordi det var lidt for stærkt. Dag 6. Der lå vi og sov. Og der lå jeg sammen med min far. Der var vi nede og få noget morgenmad. Jeg tror, det var den dag, hvor det var Halloween. Det var rigtig hyggeligt. Halloween City. Halloween. Der skulle vi ind og finde nogle kostymer og sådan noget. Eller jeg havde allerede fået kostyme. Men vi skulle lige ind og se, om der var noget, vi kunne have til Halloween. Det er en film, jeg rigtig godt kan lide, hvor der er en. Der skulle jeg have noget solcreme på. Jeg tror, jeg skulle ud og bade igen. Ja, det skulle jeg. Der fik jeg noget cola, imens jeg var i et boblebad, hvor det var rigtig varmt, og jeg kunne næsten ikke være dernede. Det var Halloween. Der var vi i gang med at gøre os klar. Og farve mit hår og sådan noget. Og jeg skulle have kunstige øjenløber på. Carlo havde vist lige, ja, vi havde lige været i poolen og sådan, ja. Er du klar til at få den fyldt op? Ja. Og hvad er det, man siger? Det var virkelig sjovt, det der. Lige præcis. Skal vi ud og kigge på det? Skal vi godt ned her? Vi så flere forskellige folk, som der også havde fået slik og havde klædt sig ud og sådan noget. Der stod bare sådan en sofa derude. Vi sad bare og kom noget slik. Carlo havde solbrille på, og det er min far. Gik bare sådan rundt og sagde trick or treat. Det var så meget slik, jeg havde fået på sådan 3 uger. Det var sådan et sted, hvor der var hoppeborg og sådan noget. Og
der var hjemme på hotellet, hvor der var sådan noget Halloween bingo. Der fik vi også aftensmad. Der var sådan noget, hvor man skulle gå, og så dem, der havde klædt sig ud. Og så var det mig og min far, vi havde begge to klædt os ud. Så derfor gik vi to der. Det var dag 7. Der var det, vi sad og fik noget morgenmad. Jeg var allerede kommet ned i poolen efter morgenmaden. Der var vi sådan nede ved sådan en strand, og så det var ret hyggeligt der. Og der var også sådan noget basketball. Og så sad vi og så lidt af det. Og Carlo han skatede lidt, og så fik vi en sodavand. Det var rigtig hyggeligt. Vi skulle lige se, om der var noget, vi havde brug for at købe. Der var vi på et andet hotel. Vi havde skiftet hotel igen. Det var dag 8. Der var vi i Hollywood. Og jeg prøvede at bære Carlo. Og der skulle jeg blive malet. Og så vi skulle det var de dødes dag, og der skulle vi også ind og se basketballkamp. Og så var det, de scorede i det sidste sekund, og så fik de 5 minutter mere, og så vandt de. Det var rigtig sjovt. Og vi fik hotdog. Nej, var det ikke hjem? Jo, det var hjem, og så vi en hund med sko på. Der fik vi en burger, det var næste dag. Det var rigtig sjovt derovre. Og der var sådan noget marmelade, æble, noget i burgeren. Det var rigtig god. Der var vi på vej hjem. Så er vi hjemme igen. Har det været en god tur? Vi er i Danmark. Jeg tror, vi trænger til at komme hjem og få noget sundt at spise. På vej hjem. Minestronesuppe. I nogle dage. Husk at like og subscribe, og jeg håber, I synes, min video var god. Og vi ses næste gang. Hej hej!